Vi er taget over i KKIC, hvor Aktiv Coop står bag et foredrag med Stina Tange. Hun fortæller om sin sport, der har indbragt hende mange medaljer, blandt andet 2 bronzemedaljer ved de paraolympiske lege i Rio. Hør hendes historie her. Som alle her nok ved, så var jeg til de paraolympiske lege i Rio de Janeiro i september sidste år. Og det var jo en fantastisk tur, og der var mange oplevelser og indtrykkerier, men jeg var også helt håndgribelig i de her 2 bronzemedaljer. Stina, du er jo her fra lokalområdet. Vi har hørt om dig masser af gange, men nu har vi også mødt dig. Og du gav din mor et kæmpe chok, dengang du blev født. Vil du fortælle lidt om det? Ja, altså for inden jeg kommer til verden der 13. juli 1994, der havde man målt en lårbensknogle på scanningsbillederne. Hvad det er, de har målt, det ved man ikke lige helt, men der var i hvert fald ingen, der vidste, at jeg ikke havde nogen ben, da jeg kom ud. Så det var noget af et chok, ja. Du fortalte, at 24 timer var din mor om lige at sluge den kamel, og så fik hun en indstilling til det her. Ja, så skulle hun vise, at hun nok skulle give mig så normalt et liv som muligt. Lige meget, hvad lægerne sagde og hvad alle andre sagde, så skulle jeg få så helt normal en opvækst som mine brødre og som alle andre. Så, og det må man sige, det holdt hun i allerhøjeste grad. Jeg kommer som 6-årig og siger til hende, mor, jeg vil gerne gøre til ridning. Der var andre folk, der måske tænkte, mange vil ikke lige få ben til det. Der fik jeg ja, selvfølgelig skulle jeg gå til ridning, ligesom alle mine andre veninder gjorde. Du sagde faktisk, at hvis du havde haft en curlingmor eller curlingforældre, så var du ikke sikker på, at du var kommet så langt i dit liv. På ingen måde. Det har nok været lidt tough love, men beregnende tough love. Så hun har godt vidst, at hvis hun gjorde andet, så ville det være en bjørntjeneste. Så det har været noget med at sige, jamen ved du hvad, det er ærgerligt, hvis du vil op og have noget på den øverste hylde, jamen, så må du kravle op og hente det. For jeg kommer ikke altid til at kunne tage det til dig. Og det har selvfølgelig været hårdt i det, der skete. Tænkte, hvorfor min mor ikke hjælpe mig? Man kan jo ikke se det større billede som barn, men i bakspejlet er det jo bare den bedste opdragelse, man overhovedet kunne give et barn til mig, for det gør også. Man er nødt til at tænke kreativt, man er nødt til at finde en løsning. Det kan godt være, det ikke lykkes første gang eller anden gang, men det skal nok lykkes på et andet tidspunkt. Så det er meget taknemmelig over i dag. Mm. Og vi kan se, at du bliver tidligt interesseret i heste. Der var et billede op på skærmen af dig på en gyngehest. Ja, jeg tror bare altid, jeg er generelt virkelig dyremenneske, altså jeg elsker dyr. Så det er nok ikke nogen helt tilfældighed, at jeg er faldet for en sportsgren, hvor der er dyr inde i, skulle jeg til at sige. Men jeg er virkelig glad for hesten, og jeg synes, det er helt klart mit yndlingsdyr. Altså fordi de er så kloge og sensitive, og bare en rigtig kammerat, når det gælder. Så ja. Og jeg er begyndt til ridning hernede på Langsejrens Ridklub. Og det var til ridefysioterapi. Der var en bagved, der holdt fast i mig, og der var en, der træk den her hest. For jeg skulle ikke falde af. Men det kan man jo ikke undgå med heste. Så en dag, der falder jeg af med bagrytter og hele møget. Og så siger min mor, jamen så kan du lige så godt falde af selv. Så, så af med det, og så måtte jeg jo prøve selv. Og det viste sig, det kunne jeg godt. Jeg var faktisk ikke god til det. Jeg havde en rigtig god balance deroppe på den her hest. Så heldigvis blev det ikke ved den gyngehest. Hvornår får du den første hest? Jamen, jeg begyndte at se ridning, da jeg går i 0. klasse. Og så får jeg min første hest, da jeg var omkring 9-10 år gammel. Der får jeg halvpart på en hest hernede i Gammelkorp, som bare var et verdens bedste kammerat og var en rigtig god hest at starte op med. Så, ja. Du snakker meget om din heste, som om det er jo ikke bare en hest. Det er din bedste ven nærmest. Fuldstændig. Altså, det er de virkelig, dem jeg har. De bliver mine bedste venner, og det er fordi, jeg tænker, det er fordi, de gør så meget for mig. Altså, de passer på mig, det kan man mærke. De ved godt, at de helst ikke skal tabe mig. De gør alt for at prøve at forstå mig. Og det synes jeg bare er helt fantastisk, at sådan et stort 600 kilo flugtdyr, den er godt klar over, at her der er noget vigtigere på spil, og jeg skal tage hensyn. Det rører mig meget, og det er noget, der virkelig gør, jeg elsker den her sport så meget, som jeg gør. Og til din konfirmation fik du en fantastisk gave? Ja, jeg fik simpelthen den bedste gave. Jeg fik min bedste ven nogensinde. Han er svært gået bort i dag. Snøvs hed han. Min første rigtige pony, jeg fik. Og den gav min mor og far mig en konfirmationsgave. Så det var en flot konfirmationsgave. Noget, man altid bærer i hjertet. Ja. Og så efter et år, så er jeg blevet 16. Og der er VM i USA. Og jeg skulle da med derover, det er klart. Og jeg får kvalificeret mig og rejser derover til det store udland med mig og min lille pony. Og jeg var ikke til at skyde igennem. Altså 16 år gamle, de skulle bare komme an, skulle jeg skulle nok komme hjem med en medalje. Og den der sådan selvtillid gjorde også, at jeg kom hjem derfra med 2 bronzemedaljer og en sølvmedalje. Og den blev desværre kun 15 år. Ja, efter 4 rigtig succesfulde år, hvor vi havde vundet alt, hvad der vindes kunne, der går han desværre hen og dør af en blodprop.
Og det var et kæmpe tab, både personligt, det var, som jeg lige har nævnt, simpelthen ens bedste ven. Man har rejst hele verden rundt sammen, man kender hinanden virkelig godt. Men samtidig så var det også sportsligt et kæmpe tab. Altså, hvad var jeg nu, når han var væk og sådan noget, ikke? Så det var, ja. Var det på den hest, du havde tænkt på at stille op til de paralympiske lege? Det var helt klart. Jeg skulle til, altså, jeg var sikker på, at jeg skulle til London og vinde PL dernede. Det blev desværre ikke sådan, han døde inden lige i London. Så, men jeg tror, at det selvfølgelig slog det egentlig lidt ud, men det gav mig også blod på tanden til, at det skulle i hvert fald lykkes i Rio at komme afsted og få den medalje. At det så blev en lidt hårdere rejse, end jeg havde regnet med, det er jo bare sådan, som det er, når man har med sport og dyr at gøre, kan man sige. Men, ja, men det lykkes. For man spørger sig selv, nu er din hest død, og du, det er jo dyrt at købe en ny hest i den klasse. Hvad gør man så? Jamen, det udfoldede sig jo sådan set, at jeg fik stillet en rigtig, rigtig god hest til rådighed. Så det var jo bare helt fantastisk. Der var nogen, der ville støtte mig på den måde. Og derfor så lykkedes det også at få så god en hest, som jeg måske ikke selv har haft råd til, hvis det egentlig havde været at redde den op til et PL, eller til et succesfuldt PL, må man vel godt sige. Og vi får kvalificeret os til PL mod al forventning. Og vi har faktisk også udtaget. Det er sjovt, man har været. Ja, og det var en kæmpe forløsning. Men samtidig så vidste jeg også, at de næste 3 måneder, der skulle jeg træne røven mod bukserne, fordi jeg manglede noget, som de andre de havde. Jeg manglede erfaring, så jeg var godt klar over, jeg var i hvert fald erfaring hos Martis. Og hvis jeg skulle ikke ned og falde helt igennem, så ville jeg blive hjemme. Så skulle jeg virkelig give den en skrald, altså fuldstændig. Og det gjorde jeg. Det hele min sommerferie gik på, alle døgnets 24 timer handlede om, hvordan kan jeg præsterer bedst, når jeg skal ud og ride senere i dag. Jeg rider ind på banen, og jeg synes, det går rigtig godt. Jeg tænkte, okay, det kører virkelig godt. Men man ved jo ingenting, altså man har købt eller solgt, altså man er der, når man ved heller ikke, hvordan de andre de har været. Det må man helst ikke fokusere på, nemlig. Du må godt fortælle, hvad det endte med. Ja, det endte jo med, at vi kom hjem med 2 bronzemedaljer fra Rio, så det var helt fantastisk. Ja. Super flot. Tak. Og jeg var sidste rytter, der lavede banen, og i det, hun står med mig i armene, der kommer min procent op på en lystavle, og så står der et lille fint 3-tal bagved. Og så vidste jeg jo bare, at jeg kom hjem med en bronzemedalje. Jeg kan stadig læse på hele vejen til, for det var så stort et øjeblik, og det var så surrealistisk. Det var jo slet ikke det, jeg havde regnet med, da jeg tog afsted hjemmefra. Jeg skulle bare ned og have en stor oplevelse sammen med min hest. Den koster dig ikke så meget, som man skulle tro. Hesten, eller? Ja, fordi du får jo lov at låne den. Ja, jeg får lov at låne den, ja. Hun har stillet til rådighed til mig, så der har jeg virkelig været. Der niver man sig selv lidt i armen. Det er en rigtig god hest, altså, som jeg aldrig selv ville have haft råd til. Så ja, der er jeg er heldig. Men det er stadig en dyr sport. Det er stadig en dyr sport. Jeg ved godt, hvad jeg skal bruge mine penge på. Ja. Men udover at du rider helt vildt tit, var det ikke 3 gange om ugen? 4 gange om ugen, ja. 4 gange om ugen? Ja. Og skal køre til Middelfart for det? Yes, ja. Fordi din træner kommer fra Jylland, og ja, din hest... Og min hest står nede i Årslev, og så mødes vi på midten, og ja, det kræver, og det er det, man skal huske med elitespor. Man gør simpelthen det, der skal til, for at det lykkes, og så er det lidt ekstra kilometer og lidt ekstra timer, og nogle gange kan man godt stoppe og tænke, hvad filen er, du laver? Altså, du er da rigtig, rigtig klog. Men når man så får de der gode rideture, hvor det hele bare går op i en høj enhed, så er det hele værd. Ja. Og lidt falder du også ned, ved jeg. Jamen, jeg er 7-9-13, bange under bordet, ikke faldet smartest endnu, men jeg er faldet af nogle gange i løbet af årene, men ikke mere end andre, altså, det synes jeg ikke. Når man hører dig fortælle om, hvor meget tid du bruger, og hvor meget, så tænker man, du laver ikke andet, men det gør du jo. Ja, jeg læser på universitetet. Ja, det er hårdt nogle gange for til at hænge sammen, det er det, og det kræver helt klart støtte fra venner og familie, og der har jeg bare virkelig været heldig. Jeg har et rigtig godt bagland, fantastiske veninder til at hjælpe mig at tage noter og sende nogle noter, og nogle rigtig gode, især bedsteforældre til at hjælpe mig med det huslige og sådan noget en gang imellem. Og når jeg ikke har været hjemme i nærmest en uge i streg, og så er de sådan, Stina, din lejlighed ruder, skal vi ikke lige hjælpe? Eller, der har jeg bare virkelig været heldig med helt fantastisk bagland. Der er med, det er sådan en hel familieindsats med at få det her til at lykkes. Ja. Og det tror jeg, det kræver, ellers så kan man ikke. Man kan ikke gøre det alene. Det kan man ikke. Men du kan ikke leve uden dyr, for hvad har du hjemme i din lejlighed? I min lille lejlighed, der har jeg en lille hund, der hedder Matford. Han er 7 måneder. Han købte jeg lige efter Rio. Og så har jeg en lille kat, der hedder Sofus, som er sådan en korthåret perser-ting, som er helt flad i hovedet. Ja. Så ja. Så du har dyr hjemme også, og så har du den hest der? Ja. Nogen vil mene, jeg var sindssyg, men jeg elsker mine dyr, og jeg synes, de giver mig rigtig meget igen. Så jeg kunne ikke leve uden.
Nej. Nu er der nogen, der har spurgt, hvordan holder man balancen på en hest, når man ikke har benene til at klemme om hestene? Jamen, jeg har en blød sadel. En bumløs sadel hedder det. Det vil sige, at jeg sidder lidt mere fladt ned på hesten. Og så har jeg to stroppe, jeg holder fast i. Og så er det faktisk det. Hvor sidder de stroppe henne? De sidder foran på sadlen her, ude foran, hvor tøjlerne også er. Ja. Og hvordan dirigerer du så med hesten? Jeg prøver at flytte min bagdel fra til den side, jeg gerne vil have hesten skal gå til. Og så bruger jeg tøjlerne, og så støtter jeg lidt op med piskene for at hjælpe hesten. Og du fortalte, at nogle heste kan forstå, at der kommer altså en rytter, der er anderledes. Og nogen kan ikke fatte, hvor de ben er henne. Nej, det er klart. Hvis du er blevet reddet 11 år med ben, så at da de pludselig kommer ind op uden ben, så er det helt ny verden, helt nyt sprog. De skal lære sprog, altså de skal lære at tale, ikke? Og lære at forstå. Og det kræver bare lidt tid. Men de fleste heste, hvis de har nogenlunde ordentligt hoved, så er de også med på, hvad der foregår, og med på, at de skal lære en ny ting. Og det tager længere tid, end hvis en anden rytter fik en ny hest. Men jeg er imponeret over, hvor hurtigt de egentlig omstiller sig. Altså, alt taget i betragtning, ja. Kan du forestille dig et liv uden at skulle ride? Nej, det kunne jeg ikke. Nogle gange drømmer jeg lidt om, hvor kunne det være rart, hvis jeg ikke gik så meget op i det her, så havde jeg lidt mere tid på hånden. Men når jeg så tænker over, hvad det indebærer at opgive det, så er det bare sådan, det er helt uoverskueligt hårdt. Altså, jeg elsker det så meget, så det er bare blevet sådan en stor del af mig, at det kan jeg sgu ikke undvære, nej. Men det er også det med at lære det, for man vil jo gerne det hele. Altså, man vil jo gerne både ride, og man vil gerne give foredrag, og man vil gerne det hele. Altså, man vil det hele. Men man er bare på en person, altså til at klare det. Og samtidig så er det klart, at det er jo fysisk hårdt at sidde i kørestol. Altså, jeg får ondt i ryggen og sådan. Så det er jo også det hele, der skal tages med i overvejelserne. Ja, og det fører mange oplevelser med. Du har været i mange lande. Yeah. Prøv lige at nævne nogle af alle de lande, du har været i. Altså, nu er det jo, ridesporen er jo lidt kedeligt, så det er jo mest noget Holland, Belgien, Frankrig, Tyskland. Så har vi så været i England at ride, og vi har været i USA at ride, og nu har vi også været i Sydamerika at ride. Og hvis vi skal til PL i Tokyo, så kommer vi også en tur til Asien at ride. Ja, det lyder rigtig kedeligt. Ja. Men det er jo også sjovt, når nu du fortæller fra Rio, at der er jo mange forskellige handicaps, du får øje på. Og nogle er mere handicappede end dig, og nogle er mindre. Ja. Det er sådan, det er. Vi er delt ind i 5 grader, hvor et af dem er det mindste, eller undskyld, det største handicap, og så grad 5 af dem er det mindste handicap. Og det er jo bare altså fantastisk, hvordan de her, der kan jeg også virkelig blive imponeret nogle gange, hvordan de her dyr, de bare passer så meget på deres rytter. Der er jo folk, der er spastiske i hele kroppen, og samtidig så går hesten helt perfekt, og kan skille mellem, hvornår det er bare en rystelse, og hvornår han rent faktisk beder dem om at dreje. Og sådan. Det er helt fantastisk. Altså, det bliver jeg meget rørt af også. Ja. Og nu har du sendt dine store, tunge medaljer rundt. De to bronzemedaljer. Og så ser jeg, at der står noget på blindeskrift på dem, og så rasler de. Ja. Fordi det går op for mig, at der er også blinde med. Ja, blinde kan også ride. Så er der så nogen, der siger en lyd, når de er ude på de forskellige bogstaver, så de ved, hvor de er henne på banen. Og så er de med på lige fod med os andre. Det tror jeg, der er mange, der ikke ved noget om. Nej, det tror jeg helt klart, der ikke er. Ja, det har du ret i. Ridning er jo lidt en nichesport, og paraolympik er også en nichesport, så det er sådan. Der er ikke så stor fokus på det, men jeg håber, at de her resultater, som jeg har lavet, og som Susanne, min holdkammerat, lavede, er med på at trække noget fokus på, hvor fantastisk det er. Ja. Så hesten er rytterens øjne? Altså, den ser for rytteren? Simpelthen. Det er så imponerende, hvordan den hest den godt ved, at det er den, der skal styre lidt. Hvis du rider på en bane med en blind rytter, så drejer hesten selv udenom de andre heste. Sådan noget. Det er meget, meget fantastisk. Ja. Ja, og du fortalte også, at du har prøvet at ride, hvor du faktisk. Ja, hvad er det, du sagde, du ikke gjorde? Du styrede den, ikke? Hvad var det, du gjorde? Altså, man kan sige, at det første dag nede til de paralympiske lege i Rio, der var jeg meget nervøs, og jeg blev en lille smule passiv. Hvor det føltes, som om Smarties han tog min hånd og sagde, prøv at høre her, nu gør vi det her sammen. Og så var det ligesom ham, der lidt styrede mig igennem programmet. Ja, eller han gjorde i hvert fald det, han skulle, og så styrede jeg bare rundt. Jeg red måske ikke så meget, men han gik stadig rigtig godt. Og det var, der var han virkelig en kammerat. Og der besluttede mig så også for til dagen efter, nu fortjener han, at jeg lige gør alt for ham. Så det gjorde jeg. Og så gik det jo rigtig godt, og vi fik den første bronzemedalje med hjem. Ja. Må jeg lige høre, får hesten også en medalje? Nej, han får mange guldrødder. Hvad er dit næste mål? Ja, vi har EM. Kvalme, mit næste mål, det var, at vi har EM til sommer i Göteborg. Og så er der VM i USA. Ja, i 2018 i North Carolina. Så det vil jeg rigtig gerne med til på Smarties. Og så var det jo lige før, han er desværre lidt gammel, så jeg tror, det bliver hans sidste internationale mesterskab. Så det vil jeg rigtig gerne slutte af med ham.
Tusind tak, fordi du lige gav dig tid til at snakke med os her bagefter. Du er vel træt og skal hjem og lave lektier. Ja, det skal jeg.